Velkommen til Strukton Rail. Jeg hedder Søren Villinger og er arbejdsmiljøchef hos Strukton. Du skal nu se en video, der tager cirka 20 minutter. Videoen omhandler Strukton Rail og sikkerhed generelt i forbindelse med arbejde i sporet. Efterfølgende skal du sende en mail til Strukton som bekræftelse på, at videoen er set. Mailadressen hedder svar@strukton.dk. I forbindelse med det her, så gør vi simpelthen det lavpraktisk, at jeg læser velkomstfolderen fra Strukton Rail op. Så I vil simpelthen opleve en nærmest ordret oplæsning med lidt kommentarer undervejs. Så jeg går i gang. Om Strukton Rail. Velkommen til Strukton Rail. Strukton Rail er en jernbaneentreprenør, som tilbyder komplette løsninger på jernbanen inden for spor, anlæg, sikringsarbejder og kørestrøm. Vi er anerkendt af vores kunder for vores høje troværdighed. Vi agerer europæisk, men med en lokal tilstedeværelse med vores dygtige medarbejdere. Opbygger og vedligeholder vi jernbanen med det mål at skabe en sikker, attraktiv og punktlig sportrafik. Strukton Rail er certificeret inden for standarderne ISO 9001 kvalitet og ISO 45001 arbejdsmiljø samt DS 21001 ledelsessystem for jernbanesikkerhed. Strukton har desuden eget sikkerhedscertifikat til kørsel på fri bane. Spor er vores værdigrundlag. Det beskriver, hvad vi står for og hvordan vi arbejder, møder vores medarbejdere og kunder og omverdenen. Spor er grundlaget for vores arbejdsgang, som handler om at skabe et godt arbejdsmiljø for vores ansatte, samt en stabil og pålidelig leverandør til vores kunder, samt et bidrag til en tryg og punktlig jernbanetrafik. S, det står for sikkerhed. Vi arbejder sikkert eller slet ikke. P for pålidelighed. Vi holder, hvad vi lover, og vi gennemfører vores projekter til den aftalte tid. Og økonomi, kvalitet, tid og økonomi, O står for optimisme og realisme. Vi er optimister og realister. Vi har en positiv tilgang til vores udfordringer og søger holdbare og realistiske løsninger. R, det står for respekt. Vi respekterer hinanden. Vores kommunikation med hinanden og vores kunder er baseret på respekt. Husk det. Før start af arbejdet. For at arbejde i og ved sporet skal du være reglementeret påklædt. Du skal være iført reflekstøj i klasse 3 med tydeligt firmanavn og logo. Du skal anvende sikkerhedsfodtøj. Du skal anvende sikkerhedshjelm. Personlige værnemidler som høreværn, sikkerhedsbriller, handsker og pandelamper skal medbringes. I Strukton bruger vi følgende hjelmfarver: blå for formænd og ledere, orange hjelm bruges af SR, og gule hjelm bruges af det øvrige personale. Gyldigt kørekort forvises for kørsel af maskiner og biler fra Strukton Rail, hvor kørekortet er et krav for at udføre arbejdet. Legitimation. Du skal altid have et gyldigt pas på banen på dig, når du arbejder på IV-banen. Ved at arbejde på Sund og Bælt, metro og på lokaltog medbringes gyldig legitimationskort hertil. Byggepladsen og arbejdsstedet. Orienter dig på de nye arbejdspladser, du kan finde rundt og ved, hvad du skal i tilfælde ulykker. Hvor er PSS'en, plan for sikkerhed og sundhed, ophæng, hvis den forefindes, førstehjælpsstationer. Krav til værnemidler på byggepladsen. Er kravene større end de gældende hos Strukton Rail, efterleves kravene på pladsen. Hvor hænger beredskabsplanen på pladsen? Adgangsforhold, flugtveje, samlingssted. Adskillelse af kørende og gående trafik, hvad så overholdt den. Velfærdsforanstaltninger, hvis de forefindes på pladsen. Hvor er skurvognen? Nærhændelser, ulykker, risikoer og afvigelser. Nærhændelser og ulykker osv. skal altid registreres hos nærmeste formand, arbejdsmiljørepræsentant eller Strukton-kollega via vores C2-app. For hjælp til det, tag eventuelt kontakt til mig. Sikkerhedsbrister i jernbanesikkerhed. Sikkerhedsbrister omhandlende jernbanesikkerhed skal altid registreres af SR-arbejdslederen. SR-arbejdslederen sikrer derved, at der kommer besked videre til Banen Danmark om hændelsen jævnfør SR75 på nedenstående formular. Strukton Rails jernbanesikkerhedsansvarlige skal altid informeres straks per telefon. Se navn og nummer på bagsiden. Navnet det er Anne Jensen, så er der ligesom styr på det. Nu læser jeg sikkerhedspolitikken op, fordi det er en forventning, at I er bekendt med vores sikkerhedspolitik, så det bliver også ordret en lidt længere omgang. Strukton Rails vision er at være det bedste hold på banen. Det indebærer, at vi alle sammen skal være med til at vedligeholde, udvikle og forbedre forholdene i vores virksomhed, når det drejer sig om jernbanesikkerhed.
Strukton Rail vil arbejde for en høj sikkerhedskultur og for andre arbejde med jernbanesikkerhed på alle niveauer i organisationen gennem aktiv inddragelse af medarbejdere og myndigheder. Sikkerhed er nøglen til at bibeholde vores virksomhed som førende inden for jernbanesektoren. Strukton Rails øverste ledelse skal udvise lederskab og engagement ved at tage det overordnede ansvar for sikkerheden, ledelsen og de ansatte skal sætte sikkerhed før alt andet, forpligte sig til at overholde relevant lovgivning og andre jernbanesikkerhedsmæssige krav, indføre og fastholde relevante kontrolmetoder i alle stadier af arbejdsprocessen, så der ikke sker uønskede hændelser, og jernbanesikkerheden i vort arbejde til stadighed forbedres. Sørg for, at alle ansatte får relevante kompetencer og uddannelser, og at alle underleverandører, der leverer jernbanesikkerhedsmæssige ydelser, opfylder Strukton Rails krav til kompetencer og uddannelse. Strukton Rail vil fremstå som en seriøs og velorganiseret jernbaneentreprenør i forhold til samarbejdspartnere, myndigheder og øvrige interessenter. Reducere og imødegå risici med det formål at beskytte vores ansatte, underentreprenører og samarbejdspartnere. Ledelse og ansatte forpligtiger sig til, på baggrund af observationer, input og anden information, for eksempel samarbejdspartner, løbende at indmelde og foretage forbedringer og tilpasninger af ledelsessystemet, så der altid er et sikkert og et solidt grundlag at udføre vores arbejde på. Vores mål er, at vi altid vil være anerkendt af vores ansatte og kunder i almindelighed som den virksomhed med det højeste sikkerhedsniveau i vores branche. Denne politik skal være tilgængelig for alle ansatte, underentreprenører, leverandører, kunder og menigmand. Vi arbejder sikkert eller slet ikke. Sikkerhedsmålene for 2023. Sikkerhedsmålene skifter hvert år. Denne her mail er optaget i 23, så derfor er de sådan. Vi får se, om vi finder en måde at få informeret ud omkring sikkerhedsmålene via intranettet. Målet er at højne kvantiteten og kvaliteten af udførte inspektioner på underentreprenører og leverandører, der leverer infrastrukturarbejde, sikkerhedsydelser og materialer. Optimere og strømligning af inspektioner. Målrettet styring af kompetencer for lokomotivfører og kørelærer. Der er primært fokus på stræknings- og stationskendskab. Alle vores politikker og mål ligger tilgængelige på BankQ. Nu er der et billede af BankQ nedenunder. Den kan findes på PC, men den findes også via intranettet på både mobil og på iPad. Jernbanesikkerhedsplanen. SR-arbejdslederen informerer om jernbanesikkerhedsplanen for arbejdet. Medarbejderne må ikke påbegynde arbejde uden instruktion af SR-arbejdslederen og skal selv medvirke til at opsøge informationen. Sikkerhedsafstand for personer til sporet. Ved hastigheder op til 120 km i timen er sikkerhed til nærmeste skinne 1,75. Fra hastigheder over 120 km i timen, der er den 2,25. Respektafstand til spændingsførende konstruktioner for personer og værktøj, især omkring kørestrøm, den er 1,75 meter, og på tegningen kan man se de strømførende områder med tegnet op med rødt. Instruktion i selve arbejdet. Instruktion i arbejde foretages af den ansvarlige formand leder af arbejdet. Efter en instruktion skal medarbejderen underskrive på bagsiden af denne folder, eller du kan sende mail til svar@strukton.dk, skriv velkomstfolder i emne. Underskriften vedrørende instruktionen dokumenteres med et billede. Billedet gemmes på mobilen hos lederen og bruges som dokumentation i forhold til myndigheder, hvis der bliver efterspurgt dokumentation for instruktion. Instruktion vedrørende kørsel med dumper, arbejde med og ved maskiner. Ganske kort, der kommer en hel del af maskiner nu, med baggrund i de ulykker og nærvehændelser osv., vi har haft over en længere periode. Instruktion vedrørende kørsel med dumper, arbejde med og ved maskiner. Ved kørsel med dumper, arbejde med maskiner skal følgende overholdes. Øjenkontakt, kommunikation, sikker visuel kontakt mellem andre dumper, gravemaskiner og lastbiler. Kommer der gående ind på byggepladsen, skal det sikres, at I er enige om, hvordan I færdes i situationen. Arbejdes der omkring eller med maskinen, skal der aftales et signal for maskinfører, før maskinføreren må gå videre med sit arbejde. Signalet kan være mundtligt eller ved håndtegn. Brug altid maskinen og tilbehør, som det er tiltænkt. F.eks. løftekrogen og ikke kløerne på maskinen til løft af stropper og kæder.
Mobiltelefon under kørsel er forbudt. Det er forbudt at bruge mobiltelefon, når der køres eller arbejdes i maskiner og dumpere. Omkring hastighed. Overhold hastighed eller skiltning på byggepladsen. Hvis der ikke er synlige skilte, er hastigheden på pladsen altid 20 km/t. Hastigheden skal altid tilpasses efter forholdene, og husk at 20 km/t kan sagtens være for hurtigt. At bakke med maskiner. Der skal være bakkealarm på dumper, gummiked og lastbiler på pladsen. Bak efter forholdene og sikre dig, at der er frit. Der kan være særlige aftaler på den enkelte plads, som ikke er med her. Det kunne som et eksempel være krav til flagmand. Maskinerne skal altid være fuldt funktionsdygtige. Få hjælp til reparation eller service, hvis din maskine har problemer. Maskinfører og dumper. Har du talt med din håndmand i dag? Aftal sammen, hvordan arbejdet skal udføres. Aftal, om der er specielle sikkerhedsrisici på det foreliggende arbejde. Klarmelding, hvornår må maskinen gå videre i arbejdet. Og husk altid god afstand til håndmanden. Medarbejdere omkring maskinen. Har du talt med din maskinfører i dag? Aftal altid dagen eller natten med en for dig ukendt maskinfører. Aftal sammen, hvordan arbejdet skal udføres. Afklar, om der er specielle sikkerhedsrisici på det foreliggende arbejde. Klarmelding, hvornår må maskinen gå videre i arbejdet. Husk altid god afstand til maskinen. Så står der nogle selvfølgeligheder, at når du starter dagen, så aftale med din håndmand, hvordan du forventer at have bevæget sig omkring maskinen eller dumperen. Specielt nye kollegaer eller indlejet personale kræver ekstra opmærksomhed fra din side. Og når det gælder medarbejderne, så skal du arbejde sammen med en ny maskinfører, så er risikoen størst. Sikkerheden i sporet drejer sig rigtig meget om at planlægge dagens arbejde. Få aftalt, hvordan I kommunikerer sammen, før maskinen går videre med sit arbejde. Miljø, affald, oprydning. Ved miljøulykker med farlige stoffer og væsker skal der hurtigst muligt tages kontakt til din lederformand eller eventuelt byggeledelse og miljøleder på byggepladsen. Kontaktpersonerne findes i PSS og beredskabsplan. Husk efterfølgende at oprette en C2-sag. Affald. Affald tages med fra arbejdsstedet, så stedet efterlades med minimale spor fra arbejdet. Affaldet tages med til vores byggepladser og bortskaffes efter de på stedet gældende forhold. På byggepladser eller vores faste adresser følges reglerne for affaldssortering på stedet. Alle er ansvarlige for oprydning efter arbejdets udførsel. Rusmidler. I Structuren Rail er det ikke tilladt at være alkohol eller narkopåvirket eller indtage alkohol eller andre stoffer i arbejdstiden. Hvis der er mistanke om påvirkning af rusmidler, kan test til enhver tid forlanges udført. Test udføres med alkoholmeter og urinprøve til test for stoffer. Overtrædelse af reglerne vil medføre bortvisning, og dette gælder både ansatte og indlejede. Så er vi kommet til den næstsidste side. Vi har 2 hovedadresser. Man kan sige hovedkontoret Gammel Lyngvej 2 i Køge. Så har vi kontor og lager i Jylland på Jensø Møllebanke 11C i Fredericia. Og så har vi en firmatelefon, det er 32 95 76 03, og en firma-mail, der hedder www.strukturen.dk. Vores jernbanesikkerhedsansvarlige, det er Hanne Jensen. Hendes mail, det er hanne.jensen@strukturen.dk. Mobil 41 78 90 22. Arbejdsmiljøchefen, det er Søren Willing, det er mig. Det er Soren uden Willing@strukturen.dk, og min mobil er 31 34 40 50. På side 20 er der en instruktion, er der en oplysning om, hvad du gør, når du har modtaget informationer vedrørende arbejdsmiljø og jernbanesikkerhed hos Structuren Rail. Der er givet en mundtlig og eller skriftlig instruktion i dit arbejde fra Structuren Rail. Nu er det mig, dine opgaver, medarbejderunderskrift. Velkomstfolderen findes på intranettet under temaet, det er en sti, miljø, kviklings, velkomstfolder Structuren Rail. Hvis instruktionen gennemføres på mobiltelefon eller iPad, kan du underskrive på et løst stykke papir. Husk at foto og underskrift vedrørende instruktionen osv. sendes til Søren Willing @strukturen.dk eller Hanne Jensen. Videoen er nu færdig. Du skal derfor sende en returmail til denne mailadresse som bekræftelse på, at du har set vores velkomstvideo. Svar @strukturen.dk. Jeg siger lige en gang til.
svar@strukton.dk. Dit retursvar skal ligge i mailpostkassen i tilfælde af, at blandt andet Arbejdstilsynet vil have et bevis for instruktion. Det vil også være aktuelt, når vi bliver certificeret af Force i forbindelse med vores kvalitet- og arbejdsmiljøcertificering. Tusind tak for, at du lyttede med.